Vi står nu uden for den lokale vingård hernede i Portico, hvor Andrea han skal lige om lidt lære smage vinen, som han laver. Han laver ca. 15.000 flasker om året, og det er Sangiovese-druer, det er en lille smule Riesling-druer, hvidvin det er Chardonnay, det er andre druer, han sætter sammen også, og det fede er, at vi egentlig i baggrunden her ved mig kan se bjergene, hvor at de bliver plukket, og så kan man komme her og smage dem. Og man... Andrea fortæller, at han har en masse forskellige druer, han putter sammen. Men han prøver også at lave nogle enkelte flasker, som er helt specielle med de enkelte druer. Og det gør, at hans er meget let, det er meget unikt, og det er nogle rigtig, rigtig lækre viner, han har. Andrea spørger, om vi vil smage nogle andre vine, som ikke er kommet på flasker endnu, og det vil vi gerne. Andrea er også klar over, at hvis han skal udvikle vinen, har han ikke nok i sin egen druer. Derfor så henter han nogle druer fra en anden vingård, som ligger lige i nærheden. Og det bliver en god blanding, siger han, og vi får lov at smage den også. Meget af hans vin ligger på fade, men en del af det ligger på ståltanke, og sågar er der noget af det på betontanke, som er lavet for længe siden. Mange af hans etiketter, de bliver lavet af en lokal kunstner, som er sindssygt god til at lave den slags, så det er meget abstrakt, og derved benytter man de lokale også. Vi har nu smagt de forskellige vine, og fælles for dem alle, at de er meget lette, de er meget saltholdige, og jeg synes, de er meget, meget friske, og har ikke en vanvittig stor krop, men er rigtig, rigtig drikkelige. Nu har vi været inde og se på hans vingård her, og jeg må sige, det eddermame godt nok en fornøjelse. Han laver både Sangiovese, han laver Chardonnay-druer, hvidvin, han laver faktisk en Riesling også. Vi smagte en Riesling, som var fra type 25, og det er jo det, jeg gerne vil have jer med ned og smage hernede i Italien. Ikke også? Portico, de byder på bjergene, I ser bag ved mig lige nu. Og prøv at tænke sig, man kan sidde og drikke hans vin på restauranten. Man kan drikke den lige her. Og så går man 5 til 10 minutter. Så er man oppe på vinmarkerne, hvor det er lavet. Det er lidt fantastisk at tænke sig, og det er egentlig det, at han gerne vil vise med den her vingård. At man har muligheden for netop smage vinen, have gutterne med hernede, veninderne, kærestepar, hvad som